Doraemons popcornfilm. Action. Kom an, jeg er sulten. Jeg er så sulten, Ramon. Har du ikke noget slik eller et eller andet? Jeg lige havde popcorn med her. Hvad var det? Er de ikke snart færdige? Jo. Jeg kan lige tage en til dig her. Her. Åben munden. Tak. Kom med til filmen her. Med. Lækkert! Vil du lige have et... Ja, tak for i dag. Hej.